Du har bare fået det første køl nogen ting. Vent, vi viser. Der er aldrig nogen, det er aldrig sket før. Kast til dit våben. Det er så pange, at kaste til dit våben. Bader. Han lavede du et perfect trickshot. This! Er vi kunne få et kill? Hvor skyder jeg hinanden? Nerf bastion. Hvad hedder det der, hvor man ryster? Er det ikke Parkinson? Jo, det er Parkinsons. Hej, Svirts. Jeg vil bare lige hjælpe dig med det der Parkinson, så går igen. Du er en bar. Hvorfor kommer der røg? Hvorfor har han fødderne fremme? Hvad er det, jeg kigger på? DM, okay, DM, let's go. Jeg vil kysse godt. Stop. No, slap af, han er sådan 12 år. Bro. Bro for 2019, han er sådan 3. Hey, skyder mig. Hey, hey, hey. Ja, jeg er sikkert mist. What the fuck? Nej. I suck in time, what the fuck is this, bruh? Skjør dig, man. I'm stuck in time, though. Kort spørgsmål. Det går alt. Jeg vidste faktisk ikke, man kunne gøre det. På skødetræet. Stop. Stop. Jeg kan spørge female breakeren. Hjemme står med Nogen rundt og B-box. Det ligger jo lige her, bro. Ah! Du fik et jumpscare, oh, og jeg blev bange. Jo, mine er faktisk sat som past the ox. Past the ox, bro. Yeah. Mission disguise, Jesse. Yeah. Du har en chance. Oh, get the payload. Get the Ryan, punish him, punish him, get his ass, beat his ass! Nej! Man, prøv at se, man kan fortælle dig som en hest. Er det ikke sejt? What the f***? Stop! Stop! Actually, stop! Du er fucking af hans lige nu. Caps. Det lyder som om, der kommer sådan en spørgsmålstegn over en karakter. Kan I forestille dig det? Sådan. Kan du lave Metal Gear Solid? Ja, hvorfor dør den her dyrtfisk? Det er Martin! Du bare efter mig! Fuck dig! Fuck dig! Endelig er du død!
Endelig kan du smage din egen medicin. Åh, oh, shit, hvad skal jeg gøre? Sebastian, hvorfor er du ikke i live? Jeg er sikker på, at vi skal spille over, hva'? Hvorfor er det fucking 1000 kroner? Det var en sætlig!